Butikkerne er allerede godt i gang med at flage med super gode tilbud. Spar 10%, 25%, 50%, 75%. I denne video lærer du hovedregning med procenter, som du kan bruge i butikkerne, når de forhåbentlig åbner igen om en lille uge. Vi antager her, at der er 30% rabat, og det kunne være 30% på strømper, der før kostede 60 kroner. Så vi skal altså beregne 30% af 60 til at starte med. En teknik vi kan bruge, det er nemlig at vi kan se bort fra nullet her ved at indsætte et komma her. Og herefter så siger vi blot 3 gange med 6, som altså giver 18. Så 30% af 60 kroner, det er altså 18 kroner. Så simpelt kan det gøres. Lad os lige prøve at tage et eksempel mere. Nu siger vi 20%. Der er nu 20% på bukser, antager vi. Og bukserne, de kostede 130 kroner, siger vi. Så 20% er 130 kroner. Samme teknik, vi ser bort fra nullet her, og det kan vi gøre ved at indsætte et komma. Herefter så siger vi 2 gange med 13, som altså giver 26. Så 20% af 130 kroner, det er 26 kroner. Ja, øvelse gør mester, så lad os lige prøve at tage et eksempel mere. Og i næste tilfælde så antager vi, at der er 40% rabat. Så 40% rabat. Det kunne være et eller andet bælte, der før kostede 90 kroner. Så vi skal beregne 40% af 90 nu. Vi anvender samme teknik, det vil sige, at vi ser bort fra nullet her, og det kan vi gøre ved at indsætte et komma. Og herefter så siger vi 4 gange med 9, som altså giver 36. Så 40% af 90 kroner, det er 36 kroner. Så simpelt er det. Yes, og indtil videre, så har vi altså kigget på forholdsvis pæne procenter, 30, 20 og 40. Lad os prøve at tage et andet eksempel, hvor en butik skal være på tværs og give 75% i rabat. Så der er altså 75% rabat nu, så vi skal altså sige 75% af, ja, det kan være strømper, der koster 20. Så 75% af 20, hvad giver det? Det giver 15 faktisk. Hvordan kan jeg regne det ud så hurtigt? Jamen jeg bytter bare deres pladser. Så i stedet for så siger jeg 20% af 75 i stedet for 75% af 20. Kan man altså godt. Så vi siger nu 20% af 75 i stedet for. Og grunden til at jeg bytter tallene rundt, det er fordi at jeg kan bruge samme teknik. Jeg ser nu bort fra nullet her, og det kan jeg gøre ved at indsætte et komma. Herefter så siger jeg nu 2 gange med 7,5, og det giver altså 15, som jeg nævnte før. Så simpelt kan det gøres igen, så vi kan altså bytte rundt på tallene. Det er samme teknik som at sige 2 gange 3, det giver 6, eller 3 gange 2, det giver også 6.